kender jo alle sammen synet af den fritlagte Aarhus Å. Og vi holder af at sidde her på alle caféerne og nyde solen og nyde kaffen og nyde øl. Det, som vi måske ikke altid er opmærksom på, det er, at der var faktisk oprindeligt en å, som man så asfalterede og lagde ned i rør. Det gjorde man i 30'erne. Samtidig med, at man gjorde det, så begyndte man så at inspicere boligforholdene langs den nederdel af Åboulevard. Og det er så det område, man kan se her mellem mig og det, som vi jo i dag kalder Dokken. Boligkommissionen havde særligt øje for den her del af Aarhus, fordi det er jo typisk sådan, at i nærheden af vand og havn opstår der det, vi kan kalde slumkvarterer. Sådan var forholdene i hvert fald i 40'erne. Det kan vi se, fordi boligkommissionen havde et kamera med, og de fastholdt det indtryk, som de dannede sig, da de var nede i det her område i 1944. Det, de så, var tydeligvis af en karakter, som gjorde, at de set med den tids øjne bare måtte sige, det her, det skal væk.